Ja. Jeg vil gerne byde velkommen til det her seminar om bedre velfærd i fjerkræbesætninger og indsatser, der virker i praksis. Jeg er glad for, at vi på trods af corona kan lykkes med at mødes, om end det er måske er en lidt anden form, end det vi normalt ville have gjort. Jeg hedder Iben Christiansen, og jeg arbejder hos Økologisk Landsforening som projektleder. Og i dag har jeg været så heldig at få hele tre med indlægsholdere med til det her webinar. Jeg får mine slides på. Det er Tina Bøje Clausen, som er rådgiver hos Økologisk Landsforening. Nej, Økologirådgivning Danmark. Det er Janne Bæk Clausen, som er produktionschef hos Monsons. Og så er det Lars Bredal, som er økologisk ægproducent og formand for æg- og fjerkræudvalget hos Økologisk Landsforening. Det her webinar i dag, det præsenterer nogle af konklusionerne fra projektet Dyrevelfærd, som bliver afsluttet nu her med udgangen af 2020, og det er støttet af Fjerkræafgiftsfonden. Vi vil prøve at overholde tidsplanen og slut 11.45, og I er velkommen til at stille spørgsmål ude på chatten så undervejs, og så prøver jeg at få dem stillet til indlægsholderne, når alle har haft deres oplæg. Baggrunden for det her projekt, Dyrevelfærd, det er, at de økologiske fjerkræproducenter og ægproducenter fra det omgivende samfund møder nogle stigende krav til dyrevelfærd ude i produktionen. Forbrugeren de har en forventning om, at den merpris, de betaler for de økologiske produkter, de også er i overensstemmelse med, at dyrene har et liv, et naturligt liv i forhold til deres naturlige behov, og at det opfylder det, og at landmændene påtager sig ansvaret for at sikre det. Og det vil producenterne rigtig gerne imødekomme de her forventninger og udvikle dyrevelfærd, men man vil jo også gerne kunne have en rentabel produktion. Så derfor så er formålet med projektet at få indsamlet og udbredt idéer og løsninger til forbedring af dyrevelfærden. Og det gør vi jo for at kunne kvalitetssikre grundlaget for, at vi kan få en oplyst diskussion om, hvad det er for en vej, udviklingen skal gå inden for produktionen. Et eksempel på det her med, hvad forbrugerne de mener, det kan man se her i den her undersøgelse, som vi lavede i marts 2019. Den viser, at forbrugerne prioriterer det her med det naturlige liv hos dyrene ret højt, når de bliver spurgt direkte i forhold til dyrevelfærd og må vælge tre vigtige prioriteter. Den har de bonget ind her med 75%. Der var 360 respondenter i den her undersøgelse, og det overvejende var kvinder. Det er jo lavet som en online undersøgelse på vores Isle of Øko side, som primært er økologiske forbrugere, der har svaret på den her undersøgelse. Og til gengæld var det jo så fordelt i hele landet, de her svar, der kom ind. Den, der er kommet ind på en anden plads, det er det her med, at dyrene har adgang til udendørsarealer med 55%, og man kan sige, det er jo lidt to sider samme sag med det naturlige liv. Det tænker forbrugerne også, at det er noget, der foregår på de her udendørsarealer. Og på tredje pladsen, at dyrene er sunde og raske. Det er jo et aspekt, som man tænker, at det tager de måske lidt som en selvfølge i produktionen. Men ikke desto mindre er det også noget, der bliver prioriteret højt i forhold til den her besvarelse. Vi stillede lidt samme spørgsmål til producenterne på samme tidspunkt. Og de blev også bedt om at sætte nogle ord på, hvad det var, der var deres begrundelse for at svare, som de gjorde. Og de svarede faktisk meget enslydende med det, som forbrugerne også har skrevet, at naturlighed er vigtigt, og at det her udendørsliv er godt for dyrene. Men det er også noget med de udfordringer. De handler også meget om det her dilemma imellem, at der er for lidt plads inde i stallene, og der er nogle store flokke, som kan være svært at forene med det her naturlighed. Og så omvendt, at når så dyrene kommer ud, jamen så har vi nogle regler, blandt andet, som er meget aktuelt lige nu i forhold til fugleinfluenza og hønsegård med videre, men også det her med det her stress, der kan være forbundet med rovdyr og rovfugle på de arealer, når de kommer ud. Det kan være en udfordring i forhold til at få det her til at lykkes. Og det kan altså indebære nogle kompromiser, som godt kan være lidt vanskelige at forklare over for forbrugerne.
omvendt, så er det jo også her, vi kan finde nogle af de her tegn på, at høns og kyllinger har det godt. Altså, at når de bruger udarealet godt, så er det jo også noget af det, som producenterne fremlægger som tegn på god dyrevelfærd. At hønsene er fuldfjerede og ikke hakker på hinanden. At de har en god ydelse og laver nogle pæne æg, lægger nogle pæne æg. Og det er en sammenhæng med nogle rammer omkring, at udarealerne skal være attraktive. Og at der er mere plads, end der måske normalt er krævet. Men det er jo også vigtigt, at dyrene bruger det på en fornuftig måde. Og så er der nogle forudsætninger, man kan sige, i forhold til management omkring, altså at få skiftet arealerne ud jævnligt. Og racevalg er også en forudsætning i forhold til det her med naturlig adfærd, hvordan høns og kyllinger ligesom kan bruge deres omgivelser. Og så i forhold til at have nogle feste og kendte rutiner og en lang levetid. At det er alt sammen eksempler, som producenterne fremlægger, som nogle af de tegn, vi kigger efter, men også nogle af de forudsætninger, der kan være for at kunne leve op til forbrugernes forventninger. I det her projekt, der har vi indsamlet erfaringer og indsatser, som kan være med til at forbedre og udvikle dyrevelfærden i æg- og slagtekyllingeproduktionen. Og der er en hel masse producenter, der har bidraget med deres idéer og gode erfaringer fra praksis og fortalt, hvordan de også ser tegn på, at dyrene får noget ud af det. Og det vil Tina og Janne komme ind på lige om lidt. Men vi vil også gerne diskutere i dag anvendeligheden og værdien af de her indsatser, vi har arbejdet med, og hvordan vi kan bringe det videre og få mulighed for at arbejde videre med det fremover. Så om de år, så vil jeg give ordet videre til dig, Tina. Ja, tak skal du have. Nu håber jeg, at mine slides stiger på. Jeg kan ikke rigtig selv se det, så det går jeg ud fra. Jeg hedder Tina Bøje Clausen, og som Iben sagde, så kommer jeg fra Økologirådgivning Danmark, hvor jeg sidder som økologisk plantavlskonsulent, så kan man sige, hvad har det med fjerkræ at gøre? Ikke så forfærdeligt meget, men jeg er uddannet biolog på Aarhus Universitet, og der har jeg taget et speciale i adfærd hos æglæggende høner. Så derfor så har jeg været tilknyttet en del af de her fjerkræ-projekter, og også det her projekt Dyrevelfjer. I det her projekt, der var vi jo, som I også sagde før, heldige at få lov til at besøge en masse af de her økologiske fjerkræ-producenter, der har indført tiltag, der bidrager til dyrevelfærd, og det er nogle af dem, jeg vil gennemgå nu. Det er ikke dem alle sammen, vi har lavet sådan en rigtig fin katalog, hvor de alle sammen er i, men det er nogle af dem et udpluk derfra. Det første tiltag, det handler om udarealerne. Det her med at få etableret et skjul mellem udgangshuller og beplantning. Det er sådan, at fjerkræ, de er byttedyr, og derfor er de på det vagt over for især rovfugle, når de skal bevæge sig rundt udenfor. Og ved at lave det her skjul på det store areal imellem det areal, der kan være stort, imellem udgangen fra stallen eller verandaen og så over til vegetationen, det kan skabe en tryghed for fjerkræet. Og det kan så betyde, at en større andel af dyrene tør bevæge sig ud i hønsegården i det hele taget. I praksis kan man sige, der kan det gøres på mange forskellige måder. Her til den ene side kan man se Valø Slot. De har valgt at eller har rigtig gode erfaringer med at bruge sådan nogle kubikkasser. Kasserne, de stammer fra sådan nogle transportkasser til grøntsager, og de er egentlig bare vendt på hovedet, og så bruger hønerne det som skjul. Man kan også se, at de bruger det her. Det andet billede, jeg har med, det er Morsø Landbrugsskole, der har brugt sådan to EU-paller, de har sat sammen. Og det bruger hønerne også fint som skjul, men samtidig bruger de det faktisk også som sædepinde. Så det er slet ikke så dumt. Det næste tiltag, det er også på udarealerne. Det er i forhold til at tilsætte urter eller lignende i den græsblanding, man bruger til udarealerne. Det er jo lidt forskelligt, om folk overhovedet har græs i deres hønsegård, men det er der altså nogen, der har. Og ved at tilsætte de her urter her, så kan det bidrage til blandt andet beskæftigelse og sørge for at give hønerne nysgerrighed på at komme ud, og så give dem noget motion. Fjerkræ, de bruger rigtig meget tid på fødesøgningen, og ved at tilsætte de her urter, eller blomster kunne det også være, i en græsblænding, så kan det tiltrække nogle insekter, for eksempel, som dyrene kan bruge tid på at fange,
og det giver så både beskæftigelse og motion også. Derudover så vil udarealet gøres mere attraktivt og kunne få en stor andel af dyrene til at søge ud. For eksempel slagtekyllinger, de har en høj vækst og i forhold til hønsene i hvert fald, og de vil nyde godt af motion, fordi så kan deres muskulatur udvikles og deres skader reduceres. I praksis, der har de hos Gottenborg, som der er et billede af, der er skovkyllinger her forneden. De har tilsat en lille andel urter eller sådan en vild blanding i deres græsblandinger. Ja. Et tiltag, der handler om management, det er kunstige kyllingmødre, eller i det hele taget det her med at skabe en tryg opstart for kyllinger. Kyllinger, de vil naturligt søge ind under deres kyllingemor og få varme og tryghed. Det har de jo af gode grunde ikke mulighed for i en almindelig produktion. Men her der kan man simulere kyllingemorens effekt, så kyllingerne de får en mild start på livet og gør dem trygge i deres omgivelser. Man afgrænser området, de skal forholde sig til, og giver dem varme og mulighed for at putte sig i enten halm eller hvis der er mørkt, ind i mørket. Det er med til at kunne reducere det stressniveau, kyllingerne kan opleve, og gøre det lavt. Og på sigt så vil det betyde, at kyllingerne bliver mere robuste og lettere vil kunne klare ændringer i deres omgivelser, ved at de er trygge. Frygtsomhed er også en ting, der kan opstå blandt fjerkræ, og hvis kyllingerne eller hønerne er meget frygtsomme, kan de risikere at klumpe. Og dem, der har set sådan en klumpning, ved godt, hvor store tab det kan give. Det er i hvert fald ikke særlig rart ved at have de her kyllingemøder her. Så er der mulighed for, at den her frygtsomhed, den ikke udvikles så voldsom i hvert fald, og så vil sandsynligheden for, at der skal klumpning, så også kunne reduceres. Her der er der taget i praksis også fra Gottenborg, som har sat en ring af halmballer med små mellemrum imellem, og over de her halmballer, så er der en presenning, eller en dug, som er med til at holde på varmen og give lidt mørke. Der er varmelamper tæt ved gulvet, og selvfølgelig foder og vand. Ad libitum. I takt med, at kyllingerne de vokser, så gør det her mellemrum i ringen af halmballer større og større, så har kyllingerne mulighed for, at deres verden den bliver sådan udvidet gradvist. Og når de er fuldfjerede og klar til at komme ud, så vil alle de her halmballer og alt det her, der er stillet op derinde, det vil blive fjernet, og så vil der åbnes ud, så de kan komme ud på udarealerne. Hos Henrik Christensen, der er der simpelthen designet sådan nogle kunstige kyllingemøder, som sådan nogle aflange kasser med varmelæmer ind i låget. Det kan man blandt andet se hernede i højre hjørne, der kan man se varmelæmerne og kyllingerne, der ligger derinde under. De her kunstige kyllingemøder, det gør det muligt for kyllingerne at opdele sig i aktive kyllinger udenfor og inaktive kyllinger indenfor. Det kan reducere forekomsten af de her fødesøgningshak, der hurtigt kan rettes mod en artsfælde, og som på sigt kan være med til at starte fjerpilningen. Med en kunstig kyllingemor kan de inaktive kyllinger ligge i fred og i mørket her og få varmen, og de aktive kyllinger de kan gå på opdagelse efter vand og foder udenfor, så der sker den her opdeling, og de ikke kommer til at rette hakkene mod dem, der ligger ned. Ja. Det sidste tiltag, jeg har med, det er i forhold til sådan nogle mobile løsninger, der findes. Der er både mobile stalde til ægproduktion, og der er også nogle, der bruger det til slagtekyllinger. Fjerkræ, de bruger igen rigtig meget tid på fødesøgning, men de vil også rigtig gerne støvbade, og de vil også rigtig gerne bevæge sig rundt. Og det er der i hvert fald mulighed for med sådan nogle mobile hønsehus. Der vil også være mulighed for at kunne flytte dem til frisk græs hver dag, så der er en masse beskæftigelse. De vil kunne søge ind under, ja, i hvert fald i nogle af tilfældene, vil de kunne søge ind under de her mobile huse, hvis det er sådan, de føler behov for tryghed i forhold til de her rovfugle, eller hvis de skal søge ly for sol eller regn.
Der vil i forhold til motionen og de her slagtekyllinger, så vil der også ske en udvikling af deres muskulatur, når de kommer ud. Og samtidig, hvis de skal hoppe lidt op, så er det klart, så vil muskulaturen også udvikles, så de her skader de reduceres. Der findes et utal af løsninger i forhold til de her mobile huse her, og her har jeg taget lidt forskelligt med. Der er blandt andet Gothenburg igen. De har både på det øverste billede der, kan man se, om i baggrunden af de hus, vi så før, det kan faktisk også flyttes, men her i forgrunden, der har de sådan nogle runde buer, de kan gå i også, som også kan flyttes rundt. Og over til den anden side, det grønne hus, man kan se, det er Broskovgård Efterskole, der har selv lavet et hus, selv bygget et. Det kan man jo også gøre, og så puttede det op, så det kan køres rundt med en traktor. Og så har vi hernede Flemming Havgård, hans fine mobile hønsehus med hvad hedder det, sådan et æggebund i midten, og det hele det er rigtig fint. Så er der Niels Nørskov, der har det mobile hønsehus, som er en lidt mindre udgave. Og så har vi, Topkærgård, de har jo de her, eller havde i hvert fald de her campinghøns, som de havde succes med. Og så nede i det sidste billede, jeg har, det er fra Morsø Landbrugsskole. Det er egentlig bare sådan en mobil stald fra TN Agro, som de selv har installeret forskellige ting inde i til de her høns, og det fungerer også rigtig fint. Og som sagt, i det her katalog, vi har, der er der rigtig mange flere tiltag, som producenterne har gjort for at øge, dyrevelfærden. På de forskellige bedrifter i produktionen. Og det her, det var det, jeg havde med. Så jeg stiller tilbage til dig, Iben. Ja. Tak, Tina. Jeg tænker godt, vi lige kan nå, hvis der er nogle spørgsmål til det, du lige har fortalt om. Og folk kan bare skrive det ud på chatten, så skal jeg nok læse dem op. Indtil videre kan jeg ikke se, at der er kommet nogle spørgsmål ind. Det ser heller ikke ud til, at folk er klar til at stille spørgsmål endnu. Så tænker jeg, at vi går videre til næste oplægsholder, og det er Janne Bæk Clausen fra Monsons. Og du er jo en af dem, der har været med til at byde ind med nogle gode indsatser til kataloget, som du gerne vil fortælle om. Og så håber jeg også, at du lige vil starte med at præsentere dig selv lidt mere om, hvad du laver. Værsgo. Ja, jeg hedder Janne, og jeg er som sagt produktionschef Axel Monson. Hvor vi har på den gode side af 200.000 økologiske æglæggere, så det er jo placeret på mange forskellige lokationer. Så der er nogle ting, som vi ligesom bliver nødt til at sætte i system. Så vi har nogle systemer kørende, og det er nok også derfor, at vi jo endte med at få fire forskellige ting med i det her katalog, fordi at vi har nogle ting, som er sådan meget håndgribelige, som vi gør. For hønsene. Hvis jeg lige skal sige lidt om mig selv, så har jeg jo været ved Axel i 7 år nu. Tidligere hen har jeg passet skrabehøner, hvor det jo nok var der, jeg ligesom opfattede, at hønsene skal have en eller anden ting at aktivere sig med, så de har noget at give sig til dagen lang. Og der bliver lidt bitter af økologien, fordi det er sjovt at sætte dyr til at lave noget. Så det gør vi meget for ude ved os. Og det fungerer godt at have dyr, der har det godt. Så hvis vi tager den første slide. Den første her, det er en strømaskine, som vi har købt. Den er så smart normalvis, så en strømaskine, den vil jo blæse ind op i højden, fordi den tit er til kostald, hvor man skal blæse ud over det hele. Men de her strømaskiner, de er lavet til, til husene ved frilandsgris, som man kan køre og blæse ind ned ved jorden. Og der er den her smart, fordi så kan vi jo bare lige åbne verandaen, og så kan vi lynhurtigt få strøet op. Det, der er udfordring nogle gange, når man har æglæggerhus, det er jo
lidt fugt ind i husene, ikke, hvor strøelsen kan blive træls. Og der tænker vi lidt, at verandaen er jo en god dørmåtte, så de kan få tørret fødderne af, inden de går ind. Men det kræver jo, at dørmåtten den holdes tør. Og på tider, som det er nu udenfor, hvor alt er vådt og sjærpet, nu har vi så godt nok hønsene inde, men ellers så render de ud og ind der. Og nogle gange kan det gå meget hurtigt med, at det bliver sjasket til udenfor. Så derfor så synes vi, det var rigtig smart at have den her, så vi det er altid samme dag, der skal strøges op alle steder. Så med den her, der kan vi hurtigt komme rundt og få strøget alting op. Ja, det har jo givet enormt god muligheder for hønsene for at have en strøelse, som de kan flytte rundt med hele tiden. Ja, det er vist det, der lige er at sige om den. Der er selvfølgelig, hvis der er spørgsmål, så må I selvfølgelig svare ind til den. Ellers så må du vist godt tage den næste. Så er der vand i hønsegården. Det er jo nok egentlig startet som et krav. Jeg kan egentlig ikke lige huske økologireglerne, men i hvert fald i vores kat, som vi har på nogle af husene, som er en tysk certificering, der skal der være vand inden for 150 meter altid til hønsene. Og det har vi jo egentlig sat op ude i hønsegården, i alle hønsegårde. Og til at starte med, så er det jo noget, man gør lidt af pligt. Men vi har egentlig fundet ud af, nu kan vi så se, at den nok frafalder i nye økologiregler, men vi vil i hvert fald beholde den, fordi at det er en af dem, som... hvis man gerne vil have en hønsegård, som er aktiv, og hvor man virkelig trækker hønsene ud i, så er den rigtig god til at holde dem derude. Og så giver det også et andet sted at stå og pladre i vand, end lige hvis der står en vandpyt derude. Så vi har i hvert fald stor aktivitet ude ved de her vandstreng. Jeg kan lige se, at der bliver spurgt, hvor ofte vi strøer i verandaen. Og det i perioder i sommerhalvåret, jamen der gør vi det nok en gang i måneden. Men lige nu her, der har vi jo næsten, det kører næsten i døgndrift. Nej, det gør det ikke. Men vi strøger rigtig tit lige nu, fordi det bliver vådt. Også selvom at hønsen de er inde og egentlig ikke slipper en masse, men bare på grund af den luftfugtighed, der er. Og så giver det bare god mening for hønerne at have det her lys strøelse og rod i. Og egentlig så bruger vi faktisk mindre at have dem, end vi gjorde til at starte, eller tidligere, hvor vi jo skulle køre en hel balle ind og skulle strø ud, og så havde man egentlig 5-10 cm halm, hvor hønsene egentlig ikke fik skrabt ned i. Og nu der får vi et jævnt tyndt lag. Ja, vand i hønsegården. Ja, yeah, jeg tror at også, det er det, der er at sige om den, at vi er rigtig glade for at have det, fordi det trækker hønsene ud. Så du må godt tage den næste. Korridorer med græs. Altså, alle, der har høns, ved nok efterhånden godt, at det kan være en udfordring at holde græs i hønsegården, når man har høns, som er rigtig gode til at gå ud. Det, som det her egentlig handler om, det er, at vi har oplevet, at når græsset får lov til bare at vokse op, så går hønsene ud til kanten af græsset, og så går de dertil, hvis græsset er højt. Men når vi slår nogle, altså simpelthen kører med en slåmaskine ud i arealet, så trækker vi hønsene bedre ud, så følger de ligesom det spor, der er slået udad. Så vi får dem faktisk meget længere ud, og dermed får vi en mere jævn afgræsning, hvis man kan kalde det sådan, ude på arealet, hvor hvis man bare har græs på arealet, så går de kun til der, hvor det høje græs det går til. Så det er egentlig det her med at slå det har vi rigtig god erfaring med. Jeg prøver lige på at læse lidt med her over i siden, men jeg tror ikke lige, der er nogen, der lige er direkte til det her. Ja, så er der jo, at vi går jo selvfølgelig også op i træer og alt det her. Vi gør, vi, jo,
Vi gør egentlig meget ud af vores udarealer, netop for at få hønsene rigtig godt ud. Jeg tror, at man skal prioritere, at hønsene kommer langt ud. Vi har tit haft besøg af folk fra udlandet særligt, som siger, men hvorfor vil I have dem så meget ud? Hvor vi egentlig synes, at for det første så er det jo meget nemmere at gå ind i husene om eftermiddagen, når der er de fleste høns, de er ude, men vi mener også, at det giver rigtig meget til dyrevelfærden, at de går så langt ud som muligt. Ja, det er vist det, der er med det. Hvilke græsblandinger har I sået? Ja, altså, der er vi nok sådan lidt, at vi har taget det græs, som vi lige har. Vi har tit brugt noget med noget ro i os, fordi det er så hurtigt til at komme op. Ja, og vi har også før eftersået med græsblandinger. Ja, du må gerne tage den næste. Ja, det er jo den her med at hænge vægt op i stallen, og det er jo så inde i stallene. Og det har vi faktisk i alle stalle, har vi sådan en vægt der. Og det er egentlig, nu da jeg har passet skrabehøne og tidligere, der er det sådan almindeligt, at en skrabehøne, den tager noget på igennem hele sin livsperiode, hvor vi faktisk oplever, at sådan nogle æglæggere, de tager ikke ret meget på i økologiske stalle, fordi de jo nok bruger en masse krudt ude på udarealet også. Så deres vægt er jo en meget god indikator på, om noget det er galt. Og med de her æglæggertyper, som vi har, så er hønevægten ligesom det første sted, der går af dem, hvis der er et eller andet galt i huset. Altså der går lang tid, inden de stopper med at spise, eller inden de begynder at dø, eller inden at de går ned i æglæggen. Altså det... Når først de er begyndt at gå ned i æglægning, så oplever vi, så at man sådan set allerede for sent ude. Så en hønevægt, det er det allerførste sted, der sker et eller andet på hønerne. Så det er den bedste indikator på, at der er et eller andet galt. Og der er, vi oplever tit, at der kommer en eller anden lille forkølelse forbi, eller et eller andet. Og det er jo ligesom med børn, der leger meget ude, så kan der hurtigt være et eller andet galt. Og så giver det også en hurtig mulighed for at reagere på, at der skulle være et eller andet galt. Ja, jeg ved ikke, altså græs, der bliver spurgt lidt til græs. Men jeg tror, jeg har sagt det umiddelbart, ellers så må I spørge ind til igen, hvis jeg ikke har svaret ordentligt. Lyd på mig. Det var vist det, jeg lige havde. Tak for det, Janne. Jamen, jeg kan se, at du har faktisk formået undervejs i din præsentation at få svaret på mange af de spørgsmål, der er kommet ud i chatten. Der er nogle flere spørgsmål, som jeg tænker, dem tager vi lige lidt senere sammen med Lars. Men det her med, Niels Finn, han spørger, om træerne fungerer som overdækning, det tror jeg, det var til den med vand i hønsegården. Har du noget til den at svare på det spørgsmål? Jamen det gør det jo. Altså det er jo vigtigt for os at have de her træer. Altså det fungerer jo godt som overdækning. Og vi har jo også som sagt den her katalysering, hvor de kommer fra Tyskland. Og der i Tyskland har de nogle regler for, at man skal have nogle læskure ude i udarealet. Men de kan også godt se, når der de kommer, at det er ikke nødvendigt her, fordi der er jo rigeligt med overdækning i træerne ude i hønsegården. Og det bruger de rigtig meget. Tak. Og så jeg har selv et spørgsmål. Det var egentlig til den med strøelsen. Hvad er det for noget strøelse, I bruger? Det ved jeg ikke, om du fik sagt. Det hørte jeg virkelig lige. Helt men det er byghalm, vi har der. Snittet halm, eller? Ja, nej, det er faktisk ikke snittet, men den her strømaskine, den rykker det så meget i stykker, så det bliver snittet, når det bliver blæst ind, ja. Okay. Spændende. Tak. Er der flere spørgsmål, der tror ikke, der er lige nu? Det er til den næste diskussion, vi skal have. Mm. Lars, så tænker jeg, at du kommer på. Og selvfølgelig kan man stille spørgsmål til de andre også til sidst. Så det er ikke fordi løbet er kørt, fordi vi sætter næste mand på opgaven nu. Men
Det er velkommen til at blive ved med at skrive spørgsmål, så vi tager dem til sidst. Tak for det, Iben. Kan I høre mig alle sammen? Ja. Jeg har haft et bøvl med mikrofonen, så I må lige vinke eller vifte, hvis det er, at det begynder at skratte. Så, men jeg vil starte med at sige tak, fordi jeg lige har mulighed for at fortælle lidt om, hvad æg og fjer arbejder med i øjeblikket. Jeg har tilladt mig sådan lige at skulle sige, bøje overskriften en smule, så jeg har valgt at fortælle om de ting, som ligesom er områder, vi arbejder meget med lige i øjeblikket i æg og fjer. Vi plejer at have nogle faglige arrangementer, hvor vi kommer ud og fortæller om de her ting, og vi fortæller også, når vi mødes i anden sammenhæng, hvad det er, vi arbejder med, og har der en dialog med vores kollegaer i branchen. Det er jo desværre... Det er jo desværre ikke lige muligt i øjeblikket, og det gør jo, at på grund af corona, og det gør jo, at vi er glade for at have den her mulighed. Så jeg vil sådan lige starte med, jeg skal lige høre, kan I se planchen, som det er? Ja. Det var godt. Det var godt. Ja, altså kort omkring mig selv, jeg hedder Lars og bor op ved Hobrokanten. Har 14.000 æglæggende høns heroppe. Lige i øjeblikket er det godt, at det er online. Jeg er ved at må ud i min gamle stald med en bobcat, så odøren den er sådan lidt, den er lidt speciel lige i øjeblikket, så jeg tror ikke, at jeg havde taget til et fysisk møde, hvis det var tilfældet. Det, der jeg lige vil komme ganske kort ind på, det er, hvem der er i udvalget, og der har vi de her, ud over mig selv, 7 personer. Og jeg vil ikke lige gå ind på hver enkelt af dem, men altså vi har erfaring inden for selvfølgelig æglægger, og vi har folk, som har slagtekyllinger, vi har folk, som har rugeri, vi har folk, som har indgående kendskab til opdræt. Så vi har egentlig, synes vi, et ret bredt funderet erfaringsgrundlag, som vi kan arbejde med. Nu er det jo ikke altid, fordi erfaring gør det. Nogle gange kan man jo ikke se skoven for bare træer, men jeg synes egentlig, når vi i vores arbejde tager fat i forskellige problemstillinger, at så har vi et rigtig godt grundlag for at diskutere de her forskellige ting. Og jeg regner faktisk lidt på det sådan for sjov skyld til vores generalforsamling eller årsmøde her i marts måned, og der fik jeg mig regnet sammen til, at vi sammenlagt havde over 130 års erfaring. Og det lyder jo rigtig flot, Det synes jeg lige, vi skulle nævne også. Det udvalget arbejder med, det er faktisk præsenteret på Økologisk Landsforenings hjemmeside. Det er jo sådan, at Økologisk Landsforening er udvalgende, er sådan meget åbne omkring, hvad det er, man gør, og hvad man arbejder med. Og herunder også, hvad vi har af udfordringer og ømme tæer, og hvad vi nu kan kalde det. Så hvis man sådan skal se, hvad vi har besluttet, der er overordnet set af vores indsatsområder her i 2021, så kan man faktisk gå ind på den her webadresse og se det punkt for punkt. Og så vil det jo selvfølgelig være sådan, at hvis man ønsker at udfordre det, jamen så er man jo velkommen til at kontakte en fra udvalget eller mig og sige, jamen hvad med det her emne, kunne det ikke være noget? Vi har en meget åben dialog med vores kollegaer, og mange af de ting, vi arbejder med, er jo noget, som kommer fra branchen, ude fra stallene, ude fra gårdene. Så det er egentlig den måde, vi arbejder på. Og samtidig kan vi jo også sige, at vi har meget kort vej fra beslutning til videreførelse af de beslutninger, der forsøger at føre beslutninger ud i livet. Vi har en kort, smal organisation, der gør, at når vi beslutter et eller andet i vores udvalg, jamen så er vi egentlig klar til for eksempel at sætte vores politiske medarbejdere eller vores direktør eller andre i Økologisk Landsforening på opgaven. Og dermed har vi en kort vej den vej. Jeg har valgt ud af alle de områder, der står nævnt her på den hjemmeside, der har jeg valgt 3 områder, som er områder, som vi diskuterer meget i tiden. Og det første, det er fugleinfluenza. Og fugleinfluenza, det er jo noget, som berører alle, som har med fjerkræ at gøre i øjeblikket. Det er jo en ulykkelig situation, ikke mindst for de dyr, der bliver ramt af fugleinfluenza, men i særdeleshed også for alle de dyr, der er økologiske dyr, og for den sags skyld også fritgående dyr, som nu ikke kan komme ud i en attraktiv hønsegård. Det er jo en utrolig væsentlig del af
en økologisk produktion, det er jo adgangen til en attraktiv hønsegård, og vi kunne høre Janne fortælle om, hvor meget det betyder, og det er sådan set utroligt enig med hende i, at det er helt afgørende, at der er et liv der. Så når man fjerner det fra dem, jamen så er det selvfølgelig noget, som påvirker dyrenes velfærd fra dag et. Så det vi arbejder med nu skal vi lige have den rigtige vej frem, sådan der, i udvalget, det er egentlig at forsøge at sikre de bedst mulige vilkår i den her ulykkelige situation. Og noget af det, som vi har fået igennem, det er, at vi har fået mulighed for at benytte Mågenet. Og det er noget, som måske primært de lidt mindre producenter har gjort brug af. Og det betyder, at så frem man har Mågenet i sin hønsegård, sådan at der ikke kan komme vilde fugle ned, jamen så må man gerne lukke sine dyr ud. De små producenter har, for eksempel i mobilhusene, har nogle af dem nogle forhold, der gør, at det er meget, meget svært at lukke lågerne og have dem ind hele tiden. Så det er egentlig fint, man har den her løsning. Samtidig ligger der også det her, og det er måske ikke sådan en synlig ting, en væsentlig ændring i den opfattelse, som myndighederne har af fugleinfluenza. De første gange, vi så fugleinfluenzaen, der havde man egentlig fra myndighedernes side, og måske også fra visse brancheorganisationers side, den holdning, at det at bare lukke lågerne, det var en nem og enkel ting, og det havde ikke nogen konsekvenser overhovedet. Der er det meget tydeligt, at man nu fra myndighederne anerkender, at det her er et meget, meget væsentligt indgreb, og det er kun noget, man gør, hvis man er absolut nødvendig, hvis det er en absolut nødvendig situation. Det er selvfølgelig sådan, at vi anerkender fuldt ud, at fugleinfluenza er en alvorlig sygdom, og det har nogle alvorlige konsekvenser, og at vi også skal holde vores dyr inde, når man vurderer, at der er en zoonosemæssig årsag til det. Men i samme sekund, det skal heller ikke have nogen tvivl om, at den zoonosemæssige årsag eller grund, den ikke er der mere, jamen så er vi de første, der presser på, for at vi kan få vores dyr ud igen. Det skal lægge helt fast. Et andet område, som jeg egentlig synes også er væsentligt at nævne her, det er, at der er jo en taskforce, ligesom vi hører omkring corona, så har man en taskforce. Det er der også omkring fugleinfluenza. Og der har vi en af udvalgsmedlemmer, som er med i den taskforce, og er kommet med i den taskforce. Og det betyder, at økologiens interesser og de økologiske fjerkræproducenters interesser i særdeleshed er varetaget. Og uden at jeg sådan kan gengive internt for de møder, så kan jeg godt sige, at det har haft væsentlig betydning i nogle af de beslutninger, der er truffet undervejs. Som det ser ud nu, så er det jo svært at sige, hvornår det her det stopper. Vi håber jo på, når foråret kommer, at det så ligesom vil begynde at æbbe ud, men i 16 og 17, tror jeg det var, der måtte vi jo helt hen i april måned, før vi ligesom kunne åbne lågerne igen, og vi håber meget på, at der ikke går så lang tid, men det kan vi jo frygte. Det har nogle konsekvenser på lidt længere sigt også, når vi for eksempel modtager opdræt, som ikke har været lukket ude, jamen så kan det godt tænkes, og det har jeg set eksempler på, at det opdræt allerede er i en stresssituation, når vi modtager dem som ægproducenter. Og det, at vi modtager nogle dyr, som ikke er helt 110% fit for fight, når de skal til at lægge af, det er selvfølgelig et alvorligt problem, og det er noget, som sandsynligvis nok kan være en medvirkende årsag til fjerpinden og stress hos dyrene. Så vi håber på, at det her det snarere er noget, der kan æbbe ud, men vi må nok håbe på det bedste og frygte det værste. Et andet område, som jeg synes er væsentligt at nævne, måske også sådan lidt på den lidt kedelige måde, det er egentlig omkring vores velfærd. Velfærden er jo måske det mest centrale i en økologisk ægproduktion. Det er selvfølgelig også først og fremmest væsentligt, at dyrene performer og yder, sådan at økonomien også er med i det, men pillede høns, jeg har aldrig mødt en økologisk ægproducent, der kunne acceptere pillede høns, eller synes, det var i orden. Og det er noget af det værste at gå og kigge på. Og der har vi altså set en særdeles kedelig udvikling. Jeg startede selv i år 2000, og det var lige dengang, at den økologiske ægproduktion den startede, og den boostede, og det gik rigtig stærkt. Og der så vi nogle virkelig, virkelig ulykkelige
situationer med dødelighed op på 25-30%, uden at der var nogen sygdomstilfælde. Det var kannibalisme, det var helt galt. Det arbejdede økologerne med i mange år, og har igennem mange forskellige tiltag egentlig opnået en ret god velfærd. Og jeg kan nævne forskellige tiltag, som for eksempel fjerpindingsnøglen, som er et værktøj, Økologisk Landsforening har været med til at udvikle sammen med Sikke, som Landbrug Fødevare, som egentlig har været med til at løfte velfærden. Og det kom egentlig så langt som til, at vi egentlig måske omkring her 14, 15, 16, stort set ikke så pillede flokke. Jeg var med i et europæisk projekt, hvor man skulle finde en pillet flok økologiske høns. Men man måtte stoppe den del af projektet, fordi efter længere tid at have søgt efter den flok, så lykkedes det faktisk ikke at finde en. Så det var jo et meget positivt problem, kan man sige. Sådan er det desværre gået den anden vej. Og specielt her i de sidste år har vi set mange pillede flokke. Den seneste offentliggjorte statistik fra Landbrugsstyrelsen viser også, at tallene ikke er sådan super duper gode. Og jeg kan godt frygte, at når vi ser tallene fra 2020, at så vil de se lidt værre ud. Jeg ser og hører om pillede flokke hos kollegaer, som normalvis aldrig har pillede flokke. Og det er lidt en lykkelig situation. Det skal vi have knækket. Og det er selvfølgelig vigtigt, at vi først og fremmest som producenter har ejerskab til den problemstilling og går helhjertet ind i at få det løst, det her problem. Og en af de ting, hvor Økologisk Landsforening har været aktiv her, eller hvor vi æg og fjer har initieret en initiativ, det er, at vi skal have startet et projekt, som har fået støtte fra Føl, som skal prøve at se på opstarten i en æglæggerstal, altså når vi får hønikkerne leveret, hvad er det for nogle faktorer, som kan være med til at sikre, at den opstart kan være bedst mulig. Og der er sådan ligesom noget erfaringsudveksling, som kan være en fordel der. Så det, at vi har fokus på tingene, håber jeg, at det kan være med til, at vi får tingene i den rette gænge igen. Når man spørger om, hvad folk tror, der er årsag til fjerpilning, så er der jo næsten lige så mange holdninger til det, som der er høns. Men det er jo ofte noget multifaktuelt, hvor at dyrene kommer ind i nogle negative cirkler, som gør, at den her fjerpilning den så starter. Og når først den er startet, så er det meget, meget svært at stoppe igen. Ja, jeg har lige et sidste ting, som er et område, som vi egentlig altid har arbejdet med, og som har været et fokusområde, et meget stort fokusområde i Økologisk Landsforening. Og det er, at vi ønsker, at man for alle typer af salmonella-forekomst skal tage en B-prøve. I dag er det sådan, uden at jeg skal blive alt for teknisk, og jeg er heller ikke selv alt for teknisk inde i det, at når det er det, der hedder nogle eksotiske typer, så har man mulighed for at genteste. Det er noget, Fødevarestyrelsen klarer. Men når vi taler om de her kritiske typer, så hvis de konstateres i systemet eller i strøelsen for de gødningsprøver, vi tager, jamen, så falder flokken, og så er det ellers slut med det. Og den måde, som man ser på det, det er, at man kan sige, at det, man tester for, det er jo, hvorvidt en eventuel gødningskat kan have været inficeret. Det kan være en, som dyrene har trådt i udenfor. Det er sjældent, det sker, men der er jo flere gentagne tilfælde af, at man ikke har kunnet genfinde salmonella i de her flokke, hvor man først har fundet det. Så man gør det, man tester for, og at dyrene måske har trådt i en klat, som måske er overført til dyret, som måske er overført til ægget, som måske bliver overført til forbrugeren. Og i den situation er det meget nemt ligesom at lade producenten være gissel, hvis man kan sige det sådan. Og det er jo ikke, fordi vi undsiger fødevaresikkerheden. Det gør vi på ingen måde. Men vi synes, at det var væsentligt af mange hensyn, at vi fik taget de her B-prøver som en mulighed, efter at man har konstateret en positiv prøve. Vi har tilbage i 2014 undersøgt via en dyrlæge, der havde et internationalt samarbejde, hvordan det foregik i andre lande,
Og i samtlige andre lande på den måde var det sådan, at man havde mulighed for at teste B-prøver, eller benytte sig af B-prøver. Og det ønsker vi selvfølgelig, at man også skal kunne gøre i Danmark. Der er flere tilfælde, med, hvor man fuldstændig minutiøst har forsøgt at se, om man kunne genfinde det her, og det har man simpelthen ikke kunnet. Det er jo sådan, at der kan jo ske en kontaminering. Det er jo ikke kun i systemet. Det kan jo også, man kan jo ikke, mener jeg, udelukke 100%, at der ikke kan ske en laboratoriefejl, at der ikke kan ske en eller anden kontaminering af prøven undervejs i transport. Og den usikkerhed, synes jeg jo, bør komme producenterne til gode, og i sidste ende de dyr til gode, som måske bliver slagtet på et falsk grundlag. Og der var lige igen den der med de andre lande, hvor vi i 2014 fik den der konklusion. Det er jo sådan, at vi selvfølgelig ikke, vi anerkender fuldt ud, at salmonella er en alvorlig sygdom, og det skal vi bekæmpe. Og at det i omgangen mellem dyr og mennesker kan ske, at man bliver smittet. Først og fremmest ved, at man måske spiser produkt, enten spiser en slagtekylling, der er inficeret, eller spiser et æg, der er inficeret. Men der er også andre muligheder, jeg fandt lige over den her. Nu ved jeg ikke lige, hvor officielt det er i Danmark. Nu siger man godt nok, at amerikanerne lige skører, men det her det er jo da et eksempel på, at man også kan overføre smitte anden vej. Og det er jo, hvis man bruger dem som kæledyr. Men det er ikke mit indtryk, at der er mange danskere, der har der sådan ligefrem kysser og krammer med deres kyllinger. Det kan godt være, der er nogle stykker. Og det var egentlig det, jeg havde på programmet. Så hvis der er nogle spørgsmål eller kommentarer, så må jeg endelig sige til. Tak for det, Lars. Jeg trykker lige stopdeling her. Der er en kommentar fra Brian, der skriver, at en væsentlig årsag til, at der opstår pillede flokke, også er en øget parasitsmittepres fra særligt blodmider og spoleorm. Ja. Han vil vurdere, at det skyldes minimum 80% af tilfældene. Ja. Nogle kommentar til det, Lars? Jamen, det er der ingen tvivl om. Jeg ved ikke lige, om tallet er 80. Det tror jeg ikke lige, jeg vil sætte tal på. Men der er ingen tvivl om for mig, at noget af det, vi egentlig skal gøre, og jeg tror egentlig, det gælder for både de helt små producenter og de store, det er simpelthen regelmæssigt at tjekke for parasitter, altså tjekke, hvor stor er ormetrykket på flokken, og samtidig også tjekke for blodmider. Og rent teknisk er det at tjekke blodmider en ret simpel og enkel ting. Jeg skal ikke lige komme ind på det tekniske, men man kan ved hjælp af noget pap, sådan noget, der er i papkasser, som man sætter op på nogle forskellige steder i sin stald, så kan man tjekke, om man har blodmider. Har man blodmider, jamen så er der ingen tvivl om, at det stresser dyrene helt vildt. Og så skal man jo første tegn, man ser på blodmider, så skal man behandle dyrene. Vi har i dag til de større producenter behandlingsmidler, som man kan give dyrene i drikkevandet, således at man simpelthen dræber de her blodmider, og det er godkendt og skulle være i orden også til økologisk brug. Og ellers er der forskellige midler, siliciumpulver, mener jeg fortsat er godkendt, som man kan bruge og strø i stallen, som også kan tage blodmiderne. Så det er helt sikkert et relevant område. Ja. Tak. Så er der kommet nogle spørgsmål også tidligere i forhold til forekomsten af trædepudes, svidninger og dødelighed hos økohøns og slagtekyllinger. Det tænker jeg, I alle tre kan byde ind, hvis der er nogen af jer, der lige har de tal på, eller nogle erfaringer, I gerne vil dele i forhold til det. Hvad tænker du, Iben? Nu fik jeg ikke lige fat i, hvor stor dødeligheden er? Eller? Ja, det sidste spørgsmål fra Farid, det var dødelighed hos økologiske høns og slagtekyllinger. Ja. Altså, jeg kender den hos høns, og det svinger jo, eller du siger, kender. Det, vi har at gøre med, det er jo nogle officielle tal, som er i e-kontrollen, hvor et fortal af producenterne indberetter, men der ligger... Jeg husker ikke tallet præcist, men det seneste, jeg har set, der tror jeg, dødeligheden på æglæggende høns ligger
omkring en 6-7% i det lag der. Og det er meget bedre i forhold til, hvad det har været for år tilbage, men det er jo stadigvæk for meget, kan man sige. Og der er heldigvis mange flokke, jeg afslutter mange flokke, som måske har 2-3% dødelighed. Og hvis man har et godt, hvis man har nogle dyr, som er sunde og raske, og har det godt, og man er inde i den gode cirkel, jamen så er der ingen tvivl om, så kan man sagtens komme ned på de der 2-3% dødelighed. Og det synes jeg er godt klaret. Det er klart, der ryger jo til rovfugle, og reven kan også godt lide økohøns, og der er forskellige ting der, som kan være svære at gøre, at man kommer ned på 0. Slagtekyllingerne kender jeg ikke præcis godt nok til at vide, hvad dødeligheden ligger på. Jeg kan se, at Niels Finn også har kommenteret og skrevet 8,2. Ja. Ja. Opgørelse. Ja. Ja. Og der er lidt forskel på brun og hvide, og der er lidt forskel på, hvad afstamning det er, man bruger, og det er måske også lige så meget, hvor heldig producenten lige har været med sit hold. Det svinger meget. Altså, Flemming Havgaard, som vi også har nævnt nu, sagde til mig for år tilbage, at han havde den holdning, og den er jeg enig her i, at når man har haft høns i 2-3 år, så mener man nok, at man har grædet dem, hvordan man passer dem, og så når man har haft dem i 20 år, så forstår man ingenting. Altså, ironien det er egentlig, at det er en kæmpe udfordring til stadighed at prøve at få det her dyr til at fungerer optimalt, og det kræver en kæmpe indsats. Men det er jo også det, der er udfordring, og det sjove i at arbejde med dyrene, når det så lykkes, og hvad det da langt de fleste gør. Ja. Så er der også et spørgsmål i forhold til 30-pude svidninger. Det er lidt i samme boldgader, altså nogle af de her tal og forekomst. Ja. Altså jeg er ikke lige så meget inde på, på tallene. Det kan være Brian Eskelsen, som er med. Det kan være, at han kan skrive i kommentaren, hvordan udviklingen er, så vi kan få lidt up-to-date viden om det. Eller Niels Find ved måske lidt om det. Det er jo et problem, der er arbejdet meget med. Og jeg ved, at man... jeg har i hvert fald set alle, der har gjort, at det bliver blevet bedre. Men det hænger jo meget sammen med den tørre strøelse og de her forskellige ting. Ja, hun ser ud til, at hun gerne vil sige noget. Ja, men jeg tænker bare, at det er jo, jeg tænker jo, at det er noget, som er en ting ved slagtekyllinger. Det er vel ikke noget, som vi egentlig snakker om ved æglægger. Altså. Og jeg ved da ikke engang, hvad trædepudsvidninger ved øko. Slagtekyllinger, er det en ting? Okay. Og nu kan jeg se, at ham, der er Farid, han skriver igen. Ja, han svarer, at den er høj hos slagtekyllinger. Ja. Okay. Okay, der var et spørgsmål også tidligere i forhold til lange transportstrækninger til slagteriet. Det er jo ikke noget, vi har fremlagt noget på i dag, men er der nogen af jer, der har gjort jer nogle tanker omkring det? Jeg ved, måske Lars, at I har diskuteret det også i udvalget i forhold til slagterier, der lukker og så videre, hvad man gør, når man skal til at køre længere med dyrene. Ja, ja, det er korrekt. Altså, det er jo ingen hemmelighed, at vi har været meget, meget glade for at se, at Dansk And, som er beliggende i Struer, havde som mål at skulle til at slagte økohøns. Dem, som har økohøns i dag, som skal slagtes, må desværre for største del vedkommende transportere dem til Tyskland. Og selvom det er en meget, meget skånsom transport, jeg overvåger det hver gang, jeg sætter mine høns afsted, de bliver fanget om aftenen, de falder til ro med det samme, og de kører i transporterregulerede biler, hvor de har det stille og roligt, godt og trygt, så er den her lange transporttid jo ikke... det er jo ikke noget, vi sådan synes er helt fantastisk. Så det, at man har også ligesom kunne måske holde det i Danmark og prøve at få en kortere transporttid, det har været meget positivt. Så er der så mange andre ting, der har gjort, at
det måske ikke er kommet helt op og køre 100% endnu, men jeg ved, at der er blevet slagtet nogle flokke op i Struer, og det er da en af de ting, jeg håber inden for de næste få år, at vi kan se en øget slagtning af dyrene i Danmark. Ja. Har I gjort jer nogle tanker om det, Janne? Du får lige lyd. Ja. Sådan. Nej, vi står jo samme sted. Altså det, vi sender også det hele til Tyskland, og det, vi gør jo alt, hvad vi kan for at de får en god transport, men det er der. Ja. Ja. Det er mange dyr jo, vi sender afsted. Yes. Jeg har ikke lige, jeg kan se Niels Finder kommenteret, at Janne har ret. Det må være på det med i forhold til 30-pudesvidningerne. Ja, det er altid rart, når det står et sted. Ja. Berit spørger, om økologisk fjerkræ skal slagtes på særligt indrettede slagterier? Det er vel æglæggere, som skal slagtes på særligt indrettede slagterier, fordi at dem, der slagter og slagter kyllinger, ikke kan håndtere de her tynde ben, som vores høner har. Så derfor er der kun det her tyske slagteri, der kan have dem. Er det ikke rigtigt forstået? Det er i hvert fald et problem, fordi etableret fjerkræslagterier i Danmark, som er typisk konstrueret til konventionelle slagtekyllinger, og håndterer de her dyr. Det ved jeg, det har jeg også hørt. Jeg bliver spurgt til, om der er økologiske opdrættere, der har egne slagterier. Hvis man skal slagte sine egne dyr, så er der selvfølgelig nogle krav og ting, man skal leve op til. Jeg ved, at der er nogen, der benytter sig af mobilslagterier, som kommer og kan slagte mindre flokke. Og så er alt, som det skal være. Det bliver brugt selvfølgelig primært til kyllinger, men jeg ved også, at der er nogen, der har brugt det til udsætterhøns, som de så har solgt i deres måske gårdbutik eller leveret til restauranter. Så der er der muligheder. Der findes også slagterier, mindre slagterier rundt omkring i Danmark, som kan håndtere mindre flokke. Men når vi kommer op i sådan flere tusind, så er der ikke rigtig nogen i øjeblikket, der lige her nu kan klare det i Danmark, desværre. Jeg synes igen, at den transport, der foregår, nu er det her med transporttid jo et fokusområde, og det er fint, det er det, men jeg må sige, jeg synes, det foregår på en meget, meget god og velfærdsmæssigt acceptabel måde, den måde, som vi sætter vores dyr til Tyskland. De folk, der kommer og indfanger dem, er jo folk, som er professionelt uddannet til at håndtere de her dyr, de laver ikke andet. Hele vejen igennem processen bliver der taget hensyn til, at det skal være så skånsomt for dyrene som muligt. Jeg har ikke noget kendskab til, hvordan deres situation er, når de kommer frem, altså om de skulle være stresset. Det tror jeg ikke, de er. De sover jo. Tak, Lars. Og så skriver jo Anna, at Orkedal slagter økokyllinger, det er rigtigt her under deres egen producerede. Det er også det her med, hvor stor skal bedriften ligesom være, for man kan have sit eget slagteri. Altså det er også, når man er i en helt anden størrelsesorden, så får man jo nogle muligheder i den forbindelse. Og der står også, at der findes lille slagteri i Jelling, men det er da en del af det her med at afslutte det på en værdig måde, det er da at se, om man kan sikre sig, at der ikke er så lang en transporttid. Det er da også noget af det, der bliver arbejdet med rundt omkring, og få mulighed for det. Så det har vi bestemt også hørt, når vi har været rundt. Jeg ved ikke, om der er flere spørgsmål. Altså, jeg synes jo, det er interessant at høre alle de her forskellige udfordringer, der er. Mange af dem, som du er inde på, der er Lars med fugleinfluenza, det her med, at vi ikke kan have dyrene ude, og vi ikke kan
jeg bliver begrænset i det her med udelivet og brugen af hønsegården. Det er jo noget af det, der kan gøre en kæmpe forskel i mange af de problematikker, som du lægger frem, tænker jeg, i forhold til, at der bliver mere plads blandt dyrene og bedre mulighed for, at de ikke kontaminerer deres arealer, eller hvad skal man sige, det der med, at der bliver en større afstand mellem dem, når de kommer ud, ligesom vi mennesker skal have afstand, så er det jo også en rigtig god idé for både høns og kyllinger at kunne få det på de der udendørs arealer. Så det er da alt afgørende, at der bliver mulighed for det snart igen. Og det er jo også det, som mange af de tiltag, der er kommet med i kataloget, har vist, at det er jo hele tiden det her arbejde med at gøre det trygt for høns og kyllinger at bevæge sig udenfor, så de får lyst til at bruge det areal, så der også bliver skabt den her plads og luft omkring dem. Og det er jo faktisk, altså det er der en af de ting, der i hvert fald er gået op for mig i løbet af det her projekt, det er faktisk, hvor hårdt der bliver arbejdet på lige præcis det, at få det til at lykkes på en god måde. Fordi det jo også er en produktion, og man også gerne vil have nogle æg og en tilvækst, som ligesom gør, at tingene hænger sammen. Jeg synes faktisk, det er imponerende, hvor mange krumspring, der bliver gjort ude i praksis for at sikre den her gode velfærd udenfor. Så jeg tænker, hvis ikke der er flere, der ligesom har spørgsmål til, så kan vi jo næsten runde af i god tid i dag. Det er samtidig svært at vurdere, hvor lang tid det vil tage, og hvor mange spørgsmål der vil være, men jeg synes, der har været en god debat derinde. Jeg har været rigtig glad for det her, at vi fik mulighed for at fremlægge det på den her måde. Og så vil jeg gerne sige tak til alle de producenter, der har, blandt andet jer, Janne, der har stillet sig op og fortalt om, hvad det er, I går og gør, og hvordan I gør det. Og det viser bare, at der bliver virkelig knoklet med nogle ting derude. Jeg tror ikke, der er... Jeg har ikke fundet på nogle helt nye revolutionerende ting, men det er jo planen med det her projekt at få fremlagt de idéer, der er rundt omkring, og at folk så kan blive inspireret af hinanden til at gå ud og få talt nogle ting i værk, fordi det alle sammen ligesom er noget, der bidrager til at forholdene bliver bedre, og at vi måske også kan komme til at tale noget omkring nogle positive velfærdsindsatser og mål frem for dødelighed og sygdom, for det er noget af det, som forventer, altså som man som forbruger forventer, ligesom er i orden, kan man sige. Det er udgangspunktet for, at man køber økologisk også. Så det skal vi selvfølgelig have taget hånd om og blive ved med at snakke om og diskutere. Så ja, jeg tror, jeg ved ikke, om der er nogen, der har lyst til at sige noget her på falderæbet, Lars eller de andre. Nej, jeg synes, det har været spændende at være med til, og det er en af de ting, som er rigtig sjovt. Der er rigtig mange spændende elementer, når man arbejder med økologisk fjerkræ, men en af de ting, som er rigtig interessant, det er den innovationslyst og drive, som der er. Og det er der egentlig altid været, og det er en af de ting, jeg synes, der er fascinerende, det er, at der er hele tiden nye idéer og nye holdninger, og nye metoder, der skal afprøves. Det er jo ikke altid, vi lige lykkes med de ting, vi forsøger at gå efter, men vi ser i hvert fald tit, at der er mange nye idéer. Og så kan jeg heller ikke være med at tænke på, at når vi så tænker i de her nye idéer, så er det jo tit, at de her ting måske faktisk ligger lige foran os. Det her med kyllingemøderne, som helt sikkert er noget, som har givet noget velfærdsmæssigt på opdrætssiden, jamen det er jo noget, man har brugt for mange år siden. Men der var det måske ud fra nogle andre årsager, at man havde problemer med at opvarme en hel stald og sådan noget. Så det at ligesom at kigge tilbage og se, jamen gjorde man nogle ting før i tiden, det er måske noget, vi også kan gøre fremadrettet. Ja. Tak for det. Og der bliver mulighed for at se kataloget. Det kommer til at ligge online. Det bliver også trykt i et lille oplag, så hvis man kommer forbi nogen fra Økologisk Landsforening, så kan man erhverve sig det. Tak, Niels Find. Han skriver, at jeg har opfundet et godt nyt begreb, der hedder positiv velfærd. Ja, det er jo også noget af det, forskerne er begyndt at arbejde mere ved. Man kan sige, at forskerne har jo i mange år arbejdet på at måle dyrevelfærd, og det har jo tit været ud fra nogle negative parametre omkring dødelighed og forskellige
skader på dyrene. Nu er man begyndt at tale mere omkring, hvordan kan man måle nogle af de her positive velfærdsmål. Og det er jo blandt andet sådan noget med, om dyrene har lyst til at gøre nogle af de ting, de er biologisk funderet for at gøre i de omgivelser, de bliver givet. Så rigtig spændende, og tak for det. Så tror jeg bare, jeg vil sige tak til oplægsholderne også, fordi I vil byde ind i dag, og for alle jer, der har lyttet med. Det er et nyt format for det her, så jeg ved faktisk ikke engang, hvor mange vi har været, men det har været spændende. Og jeg håber, I får en god jul og et godt nytår, og forhåbentlig lidt bedre nytår, end det, vi har haft i år. Så tak.